ser sådan en buste af Frederik den 5., som Sally har lavet, som jeg lige har fået ud af sådan en forstudie til rytterstatuen. Og i starten, da jeg så den, så synes jeg, så bevægede den sig væk fra mig. Jeg synes, det var sådan meget sådan glat og sådan et symbol på, det var sådan et magtsymbol. Vi skal repræsentere magten for folket i den der rytterstatue, så vi ligesom får folkets ærefrygt. Så for mig er det også sådan et photoshoppet billede af, hvordan vi kan få den her konge til at se så godt ud som muligt og repræsentere magt. Samtidig er det måske også sådan lidt, at man kan se, han ser jo ikke sådan magtfuld ud. Egentlig ser han sådan meget feminin ud. Så der er sådan en anden side af det også, men alligevel så står jeg måske over for det, eller føler sådan en afstand mellem mig og billedet, og tænker mest på den der sådan, hvad det er for en situation, det leder til, at der er nogen, som skal vises frem for folket med sådan en bestemt aura, som jeg ikke helt kan fjerne mig fra, når jeg ser det.